Hej og velkommen til Vocare Demo om journaler, der skriver sig selv. Hvis du er træt af at skrive journaler, eller blot ønsker mere fokus på dine patienter, så er du kommet til det rette sted. Lad os hoppe ud i det og vise dig præcis, hvordan Vocare fungerer i praksis. Vocare er meget simpel at bruge. Når du starter din session, trykker du blot på Start. Herefter kan du have din samtale med din patient uforstyrret og fokuseret. Når du er færdig med din session, trykker du blot på Stop and Journal for at generere din journal. Journalen skrives herefter ud fra den samtale, som du har haft med patienten. Du kan herefter gennemgå journalen og sikre dig, at alt er, som det kan være. Og du kan selvfølgelig også rette i journalen, før den overføres til dit eksisterende journalsystem. Du behøver ikke at tale i den rækkefølge, som journalen er. Du kan springe i det fuldstændig som du vil. Du kan også tale om ting, der er irrelevant for denne journal med din patient. Du kan snakke om sommerferie, vinterferie, politik, whatever. Pointen er, at vi tager kun de ting med, som er relevant for din journal. Vocare arbejder med forskellige journaltemplates, og du har måske nogle andre end dem, som der er lagt ind som standard i systemet. Derfor kan du gå ind og sige Add New, og du kan ønske at selv bygge journaltemplates. Vocare skriver ikke bare journaler, vi skriver også kriser, som er blevet lovpligtige nu. Og det vil jeg anbefale, at du prøver i din 21 dages free trial. Slutteligt er Vocare også fuld GDPR compliant. Der ligger alle legal documents her. Men begynd nu din 21 dages free trial og kontakt os endelig, hvis du har nogle spørgsmål.